Okay, velkommen til en ny video. I dag skal vi lave lidt her med, med Redstone. Som I kan se her på titlen, så handler det om... Prøv lige at sætte det her på plads. Det handler om en T-flip-flop, som fungerer sådan, at når der kommer signal ind, så står signalet tændt, indtil der kommer et nyt signal. Og det er sådan set meningen med den her maskine. Jeg laver den her fra mit hoved, så hvis jeg laver nogle fejl her fra start, så skal I ikke tage af det. Men den er meget simpel, så det er nemt at gå i gang med. Jeg skulle faktisk lige beholde den der. Og så skal vi have noget der. Jeg skal lige huske, om jeg har gjort det rigtigt. Det tror jeg nemlig, jeg har gjort. Løbe den her rundt om til en blok her. Nej, vi sætter blokken der med en knap på, og så kan man løbe et signal herfra, for det kommer op igennem den der blok, når den bliver skubbet hen. Det kan vi løbe her til dertil. Prøv at se. Ja, smart. Den åbner, den lukker. Det er smart. Det kan du kan lave det med en pressure plate, hvis det er det, man vil. Så så vi kan finde en pressure plate. Bare lige for at vise, hvad man... Altså normalt så bruger folk det til maskiner, hvor den skal hø... det var ikke planlagt det der. Den var ikke så lang, den her platform. Men hvis man skal høste noget for eksempel, så går man ind, så åbner pistons ned, og når man går ud, så lukker de igen. Prøv at se. Så prøver vi at gøre den her. Det var ikke planlagt det der. Den er supercharged, det vil sige, at den står på. Altså den er tændt hele tiden. Og det vil sige, at den åbner hurtigere, men der er også det lige lidt tidsforskel, hvor man ikke kan bruge den. Men den åbner, og når du så går ud af rummet, så lukker den igen. Det fede ved den her, det er, at det går hurtigt, som jeg sagde lige før, så er den supercharged. Hvis I gerne vil lave den her, så kan det også gemmes under jorden, hvor det ene det kommer op ved en torch hertil, og det andet det går ned med torch herfra. Så signalet går sådan, og så ligger det hele det der under jorden, så man ikke ser det på den her måde. Men det er en meget simpel ting at bygge, men den er også meget brugbar, så derfor vil jeg gerne lige vise den i dag. Det var sådan set det, jeg havde for den her video, så vi ses næste gang. Hej hej.